Knuder kan være glat hår, det kan være langt hår, og det kan være krøllet hår, og det kan være forskellige farver, forskellige, nogle gange forskellige tøj, og så har det også forskellige former og sådan noget. Måske meget fint tøj, jakkesæt, gummislips. Det kan jo være meget forskellige. Nogle er lyse, og nogle er brune. Så jeg tror, at det har en stor næse. En luder kan være alle slags personer, men det er en pigeskær. Jeg tror, at det her, hun har sorte strømpebukser og en hvid kjole. Og det kan også godt være, at de har sådan et mærke, hvor at sådan en, der hænger her, og hvor der står leder på, og så har de et billede på sig selv. Det kan godt være.